til at komme her i dag, så er det fordi, jeg har skrevet den her bog, der hedder Lillys Danmarks Historie. Det er en lille sag på 646 sider. Og den beskriver, det er en Danmarks historie, som fortæller om forandringerne i Danmark siden 1850, eller cirka tilbage fra, da den første grundlov blev vedtaget, og så frem til i dag. Den måde, jeg fortæller historien på, det er, jeg fortæller den gennem min egen familie, det er min familiekrønike, hvor jeg fortæller om på landet i fire generationer, min oldemøders historie, mine bedstemøders historie, min mor og mosters og fasters, og til sidst min egen og min kusiners og søstres historie. Så det er både en familiekrønike og en Danmarks historie. Når kvinder så blev gift, altså, så gik de fra. Altså, dengang var der simpelthen mening i at blive fulgt op af sin far og overgivet til sin brudgom, fordi så gik det så fra, at faren havde ansvaret for kvinden, til at manden havde ansvaret for kvinden. I 1882, så Deutscher, som var medlem af Rigsdagen, af Landstinget, han sagde, han var jurist, og han havde skrevet den danske familieret, og han forklarede sådan her om ægteskabet. Lovgiveren går ud fra, at hustruen er manden underordnet og skylder ham lydighed. Manden bestemmer familiens opholdssted og husvæsenets indretning, og hustruen berette sig efter hans vilje i så henseende. Manden kan forbyde hende foretagender, som ville udelukke eller indskrænke hendes huslige virksomhed, f.eks. næringsdrift. Dengang var det manden, der havde bukserne på og bestemte, hvor skabet skulle stå. Hvad sagde du? Det skulle vi aldrig have gået på. Nej, det er rigtigt. Der var ordentlige tingene dengang. Det er rigtigt. Det er der ikke mere. Det som var... Altså, en kvinde kunne altså ikke tage arbejde, hvis hendes mand ikke synes det. Det var jo ikke et problem for flertallet af danske kvinder. De blev nødt til at arbejde for føden. Men der var jo kvinder, der på det tidspunkt var begyndt at uddanne sig. Og hvis de så blev gift, så kunne de altså ikke selv bestemme, om de ville arbejde eller ej. Hvad der en kvinde bestemte ikke over, altså havde ikke medindflydelse på familiens økonomi, hvis hun arvede penge, eller havde penge med i ægteskabet, så var det helt suverænt manden, der bestemte over pengene. Det kunne du også godt tænke dig igen, for vi er ikke også er, tænkte nok. Og det værste var nok, at det kun var manden, som havde forældremyndigheden over børnene. En gift kvinde havde ingen forældremyndighed over de børn, hun fødte i ægteskabet. Det var den eneste fordel, der var ved at være enlig mor, det var, og så havde man forældremyndigheden over de børn, man fødte. Og det der med ikke at have forældremyndigheden, og det med ikke at have indflydelse altså på lige indflydelse på familiens økonomi, det skal vi helt frem til 1922 og 25, før det bliver lavet om, før der kommer ligestilling i ægteskabet. I det hele taget, så den måde, som man, altså ud fra, altså dengang kaldte man det ud fra kristne forestillinger, havde indrettet ægteskabet og magtforholdet mellem mænd og kvinder, at det ligner jo til forveksling, hvad vi ser i EU-lande i dag. Da der kom en grundlov, altså da der blev indført det, vi kalder folkestyre der i 1849, der var det et folkestyre af en art, som vi i dag, altså hvis der blev indført noget lignende i Afghanistan, så ville vi kalde det en bananrepublik. Det var kun 14% af befolkningen, der fik stemmeret. Det var mænd over 30 med egen du og disk, sagde man. Det vil sige, at de skulle have egen husholdning, og de skulle betale skat. Hvis man var nok så meget over 30 år og var kald på en gård, så havde man ikke stemmeret, selvom man var en mand, fordi at forestillingen var, det var det gammeldags patriarkat, der herskede, forestillingen om, at husbonden skulle tage sig ikke bare af sin egen familie, men også alle tjenestefolk, der havde ansvar for dem, og skulle repræsentere dem udadtil. Og det var derfor, at mænd, som ikke havde deres egen husholdning, og ikke havde deres egen selvstændige virksomhed, at de havde heller ikke stemmeret. Det var kun husbond, der havde det. Så på den måde kan man jo nemt komme ned på kun 14%, der havde stemmeret dengang. Så i hele den kamp, hvor kvinder efterhånden først opnåede, altså valgret til menighedsrådet, det var i 1903, og senere til kommunal
til kommunalvalgene i 1908, og så endelig det fulde statsborgerskab ved at få valgret til rigsdagen, til Folketinget og til landstinget i 1915, der hører man altid, at det var kvinderne, der vandt den kamp, og det er kvinderne, der fik stemmeret i 1915. Det var det også. Men det var også den kæmpe store gruppe af mandlige tyende. Så samtidig var der altså masser af mænd fra underklassen, der fik stemmeret samtidig med kvinderne. I starten, eller så langt tilbage, man overhovedet kan huske, eller jeg i hvert fald ved noget, så den måde, som lovgiverne begrundede, at kvinder skulle være underordnede mænd, det hentede de fra Bibelen. Og det er klart, at de brugte Paulus flittigt. At kvinder ikke altså skal tie forsamlinger, for som han så skriver, hvis der er noget, de er i tvivl om, så kan de jo spørge deres mænd, når de kommer hjem. Og den blev flittigt brugt som argument for, at kvinder ikke skulle have stemmeret, og selvfølgelig også senere, da kvinder begyndte at læse teologi, så hele den kamp fra, at kvinder fik lov til at læse teologi i 1904, og til at de første tre kvinder fik lov til at blive præster i 1948, der blev Paulus også brugt rigtig mange gange til at forklare, hvorfor at kvinder ikke kunne være præster. I dag er det så sådan, at der er lige præcis lige over halvdelen af præsterne i den danske folkekirke er blevet kvinder, og det ser ud som om, det går udmærket. Selvom Paulus sikkert ligger et eller andet sted og roterer i sin grav. Men dengang, der var der den der sådan, forestilling om, at det var Guds ord, det var i Bibelen, det var på den måde, man lavede lovgivningen. Og det ændrer sig så i løbet af 1800-tallet, fordi naturvidenskaberne buller frem, ikke bare i form af geografi og fysik, men også i form af medicinsk videnskab og i form af biologi. Og der er Darwin helt afgørende. Da Darwin kommer med sin om arternes oprindelse i 1859, der sker der noget helt vildt oven i hovedet på folk. Nemlig, der kommer en helt ny forestilling om, hvordan mennesket er kommet her på jorden. Prøv at forestille jer, indtil da, der havde mænd, de kunne med rette gå rundt med den selvforestilling, at de var skabt i Guds billede. For det står i Bibelen, der er to skabelsesberetninger. Den ene, der bliver skaber Gud manden og kvinden samtidig i sit billede, den hører man aldrig om. Det er nummer to, man altid hører om, at Gud skaber manden, og så tager han ribbenet, og så skaber han kvinden bagefter. Så det er klart, at det er den, manden er skabt i Guds billede, og man kan se det på malerier. Jo ældre mænd bliver, desto mere kommer de til at ligne en Gud. Gammel mand med lang skæg. Og det har altid syntes mig, at være så rart, at have den der idé, altså have den der sådan selvbillede af, at man er skabt i Guds billede. Og så kommer Darwin og siger, nej kammerat, det er ikke lige sådan, det hænger sammen. Du er ikke at regne for andet end en overudviklet abekat. Og det, man skal ikke underkende, hvad det har betydet for patriarkatets selvforestilling, at man går fra at være en, altså skabt i Guds billede, til at være en abekat. Ikke så snart havde Darwin sagt det, før han kom med en ny forklaring på, hvorfor er kvinder er mænd underordnet. Og den lød sådan her. Det er hans evolutionsteori i hans egen udgave, i min let populariserede fortolkning. Men essensen er god nok. Darwin sagde, gennem millioner af år, der har hankønnet kæmpet om hunkønnets gunst. Den parringskamp, der er det hver gang, der er det den smukkeste, klogeste og hurtigste hanvæsen. Først hanæber, og så senere mænd, der har vundet kampen. De har parret sig med det atråede hunkønsvæsen, og så er disse pragtfulde egenskaber blevet overført til næste generation, nedarvet til næste generation. Men, siger Darwin så, egenskaberne er kun kommet til udfoldelse hos drengebørnene. Pigerne er bare bærer af egenskaberne, indtil at de føder et drengebarn. Og så er det jo logik for perlehøns, altså ifølge evolutionsteorien, altså gennemgår mandekønnet jo en meget hurtigere udvælgelsesproces, og derfor en hurtigere udviklingsproces end kvinderne. Og det er på den måde, at der er sket det forunderlige, at mænd er blevet bærer af kultur, ånd og orden, mens kvinder er forblevet det rene natur, siger Darwin. Og Darwin siger det nemlig så dejligt klart. Han siger sådan her. Hovedforskellen på de to køns intellektuelle evner viser sig derved, at manden når
højere i, hvad han så ændrer sig for end kvinden, hvad enten der så fordres dybsindighed, forstand eller indbildningskraft eller blot brug af sanser og hænder. Så kan det ikke siges klart. Og det er altså den forestilling, som at kvinder siden vores oldemøders tid har skulle kæmpe med. Det er den forestilling med, at kvinder ikke alene er fysisk sværere end mænd, de er altså også psykisk sværere. Det var altså en lille smule debile i forhold til mænd. Og det er altså den forestilling, man har skulle ændre i løbet af de her fire generationer. Og så er det, man tænker sådan, men altså, er det 1850, det er mange år siden. Er det ikke noget, som sådan ret hurtigt forsvandt? Nej, det er det ikke. Hjemme hos min familie, som sagt, så havde vi ikke mange bøger, men min far havde haft en meget læsende periode i 30'erne. Han var sådan et ungt menneske, så han havde Hemingways samlet i læder med guldtryk, og så havde han Axel Toftes seksuel hygiejne. Det var en bog, der lige så tyk som denne her, blot ladespind, guldtryk, seksuel hygiejne, Axel Tofte, professor ved Rigshospitalet. Og i den der kan man læse, det er, den bog udkom i 125.000 eksemplarer fra 1942 og frem til 1956. Det er den mest læste og udbredte bog om seksuelle spørgsmål, men også om ægteskabet, om kvindens natur og mandens natur, som nogensinde er blevet udgivet på dansk. Og Axel Tofte, han skriver sådan her om forskellene mellem kønnene i 1956, det er det år, jeg er født, som i lægemsbygningen udvikler kvinden så også mindre i åndelig henseende end manden, og er i flere retninger beslægtet med barnet, hvad der er betydning for hende som mor, i det hun herved bevarer større forståelse for barnet, mens manden gennem sin stærkere udvikling fjerner sig fra barnet og derved stilles fremmed over for det. Og det udpensler han på flere måder, altså hvordan at kvinder er bare simpelthen ikke så åndeligt udviklet, end mænd er. Og det var en meget stærk, altså det han så bruger, Darwin brugte evolutionsteorien, Axel Tofte og konsorter der i 50'erne, de brugte Freud, som var, altså hele hans psykoanalytiske teori fik sådan en stærk opblomstring, inspireret fra USA især, med den der sådan forestilling om, at der var en forskel, den forskel, der var på kvinder og mænd, det var, at mænd naturligt søgte efter magt. Kvinder, de var orienteret mod hjemmet, og det gik så langt som at sige, at kvinder, som ikke var orienteret mod hjemmet, og ikke, hvis største ønske ikke var at få et barn, men som ville have uddannelse og erhverv, at de var altså en falsk kvinde, og at de ikke var sunde og naturlige kvinder. Og på den måde, så kunne man altså nemt sige, okay, så er det altså sunde og unaturlige kvinder, der stræber efter at få indflydelse i, ikke som milde kvinder, men som hissearige kvinder, der vil i politik og gennem fagbevægelsen og alt muligt andet. Ikke? His name is Billy Swan. How about it? Look down that lonesome road before you travel on. Look up, look up, and seek your maker, for Gabriel blows his horn. Tired of toting this heavy load, looking down that lonesome road. Look down that lonesome road before you try. Thank you.
Thank you. Og det er den der forestilling om, at kvinder altså er en lille smule, altså ikke, de er simpelthen lidt dummere end mænd. Og så er de i øvrigt følelsesmæssigt ustabile på grund af menstruationen. Det går sådan cirka sådan her nogle bølger gennem hele livet. Der er mindst en gang om måneden, så er de ikke rigtig til at regne med. Og så skulle man tro, at det så gik over, når de så holdt op med at få menstruation. Men nej, altså ifølge Axel Tofte, der, så bliver det rigtig slemt. Det grænser til sindssyge. Det kan man se i de der beskrivelser af menstruationen op gennem tiden, at der er de der forestillinger, der er herskende. I den periode der, fra cirka 1918, i midten af 1800-tallet frem til dag, der sker jo så det sideløbende, at kvinder de så småt begynder at komme ind og få uddannelse. De tilkæmper sig stemmeret. 10 år efter stemmeretten kommer der så lighed i ægteskabet. Efterhånden så, altså det går langsomt, men støt og roligt, så op gennem 30'erne og 40'erne, så kommer der flere og flere områder, hvor kvinder de kommer ind inden for universitetet. Lærerne er det første sted, hvor kvinder de bliver en meget stor gruppe. Allerede i midten af 1800-tallet, der var i 1880, der udgjorde kvinder halvdelen af lærerstaben i Københavns Kommune. De fik lov til at komme ind og undervise, fordi at man kunne ikke rigtig forestille sig det der med, at en mandlig lærer skulle undervise i håndarbejder, den slags. Så derfor så lukkede man kvinder ind der, ind i de københavnske skoler. Og efterhånden så fik de også lov til at undervise i almueskolerne ude på landet. Og så snart de gjorde det, så skulle man finde ud af, hvad de skulle have i løn. Og det besluttede Rigsdagen, det var sådan en lønningslov. Og de ord, der genlyd fra talerstolen dengang, dem kunne man så næsten høre de næste 100 år gentaget. De lød sådan her. Kvinder er af natur mere nøjsomme end mænd. Kvinder, de kan ikke yde så meget som mænd, og så er det i øvrigt sådan, så, at de aldrig kommer til at skulle forsørge en familie, og derfor så skal de have 2/3 af en mands løn. Det var det, som man bestemte dengang i 1867. Og det, der er så interessant at se, at det der med en 2/3 af en mands løn, det kom næsten til at være det forhold, der prægede forholdet mellem mands- og kvindelønninger, helt frem til ligelønsloven kom i 1973. Det er forkert, da overenskomsten, den første overenskomst, kom på det private arbejdsmarked i 1973, hvor det var den første overenskomst, hvor der ikke var kønslønninger, og hvor kvinder fik lavere løn med den eneste begrundelse, at det var kvinder. Det er ikke længere tid siden end det. 2 år senere kom så ligelønsloven, og så når vi ikke har den fulde ligeløn i dag, så er det altså, fordi det er ikke så frygtelig lang tid siden, at altså jeg var 17 år, ikke? Indtil jeg var 17 år, så var det stadigvæk altså accepteret i det fagretlige system, at kvinder skulle have mindre løn, kun fordi de var kvinder. Og det er klart, at sådan nogle forestillinger tager det lang tid. Det handler jo om, hvordan man tænker oven i hovedet. Det tager lang tid at lave det om, så det er det, vi stadigvæk slås med. Nu nærmer klokken sig 5, og vi skal holde op klokken 5. Og der er en ting, jeg meget gerne, altså fordi jeg har det sådan med den her bog og de her emner, at jeg kunne blive ved med at snakke til midnat. Men det skal vi ikke have noget af. Jeg vil bare gerne have lov til sidst så at læse et stykke op af bogen, som handler om den gang, hvor min mor mødte min far. Og det var, da hun havde boet i Hejnsvig. Hun havde sin lille pige derovre. Og på et tidspunkt, så blev de enige om, mormor og morfra, så min mor, at det nyttede jo ikke noget, det der med, at hun blev ved med at bo hjemme. Man kunne ikke få arbejde i Hejnsvig. Hun kunne ikke tjene ordentlig løn, så nu måtte hun tage til København. Og så står hun nu igen i den der situation. Hvad skal hun stille op med sin datter, som var et par år på det tidspunkt? Og hun vil ikke
bortadoptere eller på børnehjem. Hun lod så Iris vokse op hos mormor og morfar over i Hejnsvig. Og hun, Iris er min storesøster, og de der 8 år ældre end mig. Og det er så sjovt, fordi at det er som om, hun er vokset op i en anden tidsalder end mig. Hun er vokset op i Indre Missionske Hejnsvig, hvor hun, alt det, hun har lavet som barn i sin fritid, det har været organiseret Indre Mission, søndagsskole, og den dame, hun lader brodere hos Indre Mission, var rigtig god til at arrangere sådan noget for børn. Mens jeg voksede op på Vesterbro, min far var tjener på værtshuse. Jeg er kommet på værtshuse, siden jeg var ganske lille, og jeg synes, det var hyggeligt. Og man kan sige meget om kirken og værtshuse, men det er meget forskellige sprog, der bliver ført, ikke? Og det, ja. Ja, sikkert. Men min mor og far, eller min mor, hun kom så til København, og hun flyttede ind. Hun fik arbejde på en fabrik, og så fik hun penge nok til at få en sin egen lejlighed. Det var heldigt at få sin egen lejlighed på Nørrebro, i det, som vi i dag altså kender som den sorte firkant. Det var en korridorejendom, hvor hun fik et etværelses, som hun sagde, med lokum og rotter på gangen. Og det er der, hvor jeg, da hun så udstyrede hun det så med et stort fuglebur med 25 kanariefugle. De røg sig ud, da min far rykkede ind i lejligheden. Og det så, da hun så havde født mig over hos nonnerne i Griffenfeldsgade på Sankt Josef Hospital, så var det altså der, jeg så boede det første år af mit liv. Med nu kommer rotter på gang, og min mor og far i den der etværelseslejlighed. Her er så historien om, hvordan de møder hinanden. I 1955 der finder hun nemlig ud af, at man kan få arbejde om sommeren og tjene gode penge inde i Tivoli. I maj 1955 fik Lili arbejde som cigardame i Divan 2, som er en af Tivolis bedre restauranter. Tjenerne havde et rigtig godt øje til frøken Andreasens figur. Venusmålene var dengang 99-96-99, pralede hun med senere, som blev fremhævet på bedste vis af modens stærkt taljerede kjoler. Overtjener Kurt Karl Jensen indgik et vedemål med sine kolleger, om han turde stikke en knappenål i hendes yndige mos. Han vandt. Lili vendte sig om for at stikke sønderne en lussing, men da jeg så, hvem det var, så kom jeg til at smile, fortalte hun, da vi var børn, og så inviterede han mig ud som undskyldning. Det var en af vores yndlingshistorier. Som seksårig inspirerede den mig til, i al kærlighed, at punktere min mor samme steds med en knappenål, og jeg blev virkelig forbavset over at indkassere en spontan lussing i stedet for et smil. Og det allerede var på deres første stævnemøde, de sejlede frem og tilbage med Malmøfærgen og skyllede det store kolde bord ned med tolvfri øl og snaps i så rigelige mængder, at Lili måtte ud på dækket og ofre over reglingen, det ved jeg ikke. Men til gengæld ved jeg, at hun duede skraldergrinene tilbage til Kurt i spisesalongen med begge hænder for munden. Hendes kunstige overtænder var røget med over bord, da hun kastede op. Min far fortalte altid om episoden som en sjov historie, fuld af praktiske besværligheder med at finde den kvikke tandtekniker, der sørgede for hans udkårne næste eftermiddag, kunne stå smilende med tobaksbakken på maven i divan 2. Men det må jo have været forfærdeligt pinligt, for en ung kvinde pludselig stod tandløs over for sin nye kæreste. Hullerne i tandrækken skræmte ikke Kurt. I september 1955 blev min mor endelig en anstændig kvinde, og Iris fik en far, da vores forældre blev viet på Københavns Rådhus. Lili skiftede efternavn fra Andreasen til Jensen. Bryllupsbilledet. Bryllupsfesten blev holdt hjemme hos Gudrun og Aksel, da jeg engang spurgte Kurt, hvorfor den jyske familie ikke er med på billederne fra festen, så fortalte han, at Lili ikke ville have August og Misse med. Hun var flov over dem, mente han. Måske havde han ret. Forskellen mellem mine livsnydende københavnske farforældre og mine fattige morforældre lyser ud af billeder og smalfilm for dengang. Man kan se, at Gudrun og Aksel var stolte over det, de havde opnået. Det var Misse og August vist ikke. Min mor udraderede da også alt i sin personlighed, der mindede om Jylland. Ikke en kvart jysk tone kom over hendes læber. Undtagen, når hun blev rigtig gal og ikke kunne finde på et mere dækkende ord end træls. Hendes aura var pudset i byens lysreklamer og Hollywoodfilm med Elizabeth Taylor og Marilyn Monroe. Med menneskemylder og vareudbud, med plastiktidsalderens nylonstrømper og kunstsilke. Hendes bevægelser var et dementi af, at hun i overvis havde arbejdet i roerne, kartoflerne og tørvemosen.
Hun hylede op over ørentvister af edderkopper, selvom hun som barn havde sin gang i en kostald og et hønsehus, og senere i smedeværkstedet, hvor hendes far skoede heste. I modsætning til bybarnet Kurt, så fandt hun, at friluftslivet det var en plage. Det lykkedes ham aldrig at lokke hende ind i et telt eller ud på en længere cykeltur. Ude på landet var jo alt det, hun var blevet befriet fra ved at flytte til byen. Den sidste jul, vi havde sammen med min mor, hun døde lige før 2000, der var vi alle sammen hjemme hos hende. Og på det tidspunkt, der bestod min københavnske familie af lutherenlige kvinder. Så havde vi så importeret Jens Peter, født i 1912, min morfars lillebror, 85 år, han sad for bordenden. Og så sad vi så lutherkvinder rundt om. Det kunne han godt lide. Og der sad vi sådan et århundredes kvinder. Min mor, som sådan en repræsentant for den gang, hvor det var en skam at få et barn, når man var enlig mor. Og skammen sad så med langsiden, det var min storesøster. Og så sad der så et par kusiner, der var enlige mødre rundt omkring der. Og det, jeg husker så tydeligt, det var, altså løb ungerne rundt mellem os. Og så se de der kvinder sidde der, og deres børn, de var ingen skam. Og der er rigtig meget, jeg sætter pris på i altså de ændringer, der er sket i kvinders vilkår. Altså, jeg sætter pris på stemmeret og uddannelse og noget, der efterhånden ligner ligeløn. Jeg tror nok, det, jeg sætter allermest pris på, det er, at vi er blevet i stand til nogenlunde selv at bestemme, hvor mange børn vi kan, vil have, og at vi selv er blevet i stand til at forsørge dem. Fordi samtidig med det, så er skammen over at være enlig mor forsvundet, og så er skammen over at være barn af en enlig mor også forsvundet. Det synes jeg er det allerbedste. Tak for, at I lyttede.